Jeg mistede synet på begge mine øjne i 2014 i to forskellige ulykker. Over den hundesprog. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad siger du, Ulrike, hun kommer så? Lige efter jeg blev blind, så føltes det hele meget sort, men jeg lod det ikke stoppe mig. Jeg startede i gymnasiet igen og færdiggjorde det. Og det var ligesom det, der fik mig til at indse, at fordi man er blind, så skal det ikke stoppe en fra at leve sit liv. Jeg kan det samme, som jeg kunne før, og jeg elsker at leve. Lige nu så læser jeg psykologi på et universitet i England, og i fremtiden der vil jeg rigtig gerne være klinisk psykolog. Så det er det, der er min største drøm.